Hej og velkommen til den her YouTube-kanal. Ja. Hun kom lidt tidligere hjem i dag, fordi vi blev ringet op af skolen. Hej, det er gode. Og de sagde, hun sagde au, og hun skulle tisse. Ja. Men det ser ikke ud til, at der er rigtig været noget efter. Så jeg holder hende hjemme i morgen. Så at vi sådan lige kan se. Så husk at abonnere, da det er gratis, så det kan hjælpe os rigtig meget. Så vi regner lidt med, at det er en pjek dag, hun har valgt. Men fordi jeg tænkte også bare sådan lidt på. Så vi regner sådan bare lidt med, at det er en perfekt dag, hun vil have, fordi det sjove er med de her to tøser der, det er, at to gange om året, så gør de så syge, fordi de ikke gider i skole. Så, men sådan er det jo. Vi andre kunne jo også godt nogle gange trænge til at have en dag, hvor vi ikke skulle på arbejde. Så, men sådan er det jo. Så kan hun bare hygge sig. Så, du må have det.